Epic. Smag det godt, August. Så skal du gå 4 minutter, Lars, før du kommer der kakao. Ikke så stærkt nu. Nu begynder det. Min mund. Det var fedt. Min hånd. Det brænder. Et minut. Er det kakao nu? Nej, der er stadig 3 minutter. Der er stadig 3 minutter. Sig lige til, hvis du får hjertrækningsproblemer. Fuck nu her. Det er værre. Sjovt. Hvor lang tid er der endnu? Claus. Claus. Er det kakao værd? Nej. Jeg skal tone af en Werner. Det er stærkt. 3 minutter vand, jeg kan ikke klare mere på det. Claus, hvorfor går du ikke ud og suler din mund? Der er kun et 1,5 minut til. 1,5 minut igen. Halvanden minut på lavstes fra nu af. Det er stærkt. Du begynder næsten at græde lige nu. Ja. Gør det ondt, eller? Ja. Det skulle da ham selv. Det skulle da ikke sådan, vi har tvunget den i ham. Hold kæft, Ahmed. Det er ikke sådan, vi har proppet den ind i munden, og så bare begynder at tykke for ham. Ej. En eller anden. Ej. Ej, jeg vil lade lige et papir. Har jeg ikke lige nogen gange der papir? Løb der. Ej, hvor hørte jeg mig faktisk hurtigt. 40 sekunder. Jeg ved ikke lige, hvad du lavede. Lars, du ryster lidt i ansigtet. Den skal op på 20 sekunder. Jeg glæder mig på den til 1 million, Lars. Nu er Jan faktisk lidt. Så er der ingen grund til kakao. Vi skal have dikslat ud. Så han ikke tør at drikke af den. Det tror jeg ikke hindrer ham. Husk at ryste den først. Ja. Der ryger lige sådan en liter kakao på en tid. Det var sådan kakao. Hjalp det. Er det stærkt? Ja.